VBM her, hovedværksskift. Få lige fat i så siger de, at han skal flytte den Scania, der holder op i og spærre vejen op i hovedet. Det er farberskift. Ja, det lyder voldsomt. Tårnhuset! Han har flyttet. Er han begyndt at skyde igen eller sådan noget? Jeg tror det er. Hvad siger du? Ja, det er. Det ser det. Ja. Skift. Ja, det er gæstebunker, skift. Det er modtaget slut. De er sgu da på vej over floden i Kroater nu. Der er ankom 3 mand skift. Det er korrekt. Og nu løber de derude. De løber. 4 er der jo. Ja. Så. Hvad er det for en spasser med, du ved at lave? Det er hammergodt. Hammergodt fransk snot. Hvad bare? Det kan ikke blive bedre. Jeg har det. Jeg har den! Ja, men det er derfor. Nedslag. Nej, den fortsætter. Der. Sagde de, at vi skulle ikke afgive den mand, der skulle til løn. Det er fuldtræffer! Jeg tog den! Og en major hit deroppe. Hold ned for helvede. Han tænker, at han skal donere. Det kommer sammen. Hej! Luk nu, nu I kører. Der er træd på rettet og drej på speederen, og så kører vi. Yes! Hold kæft, det er fedt det her. Jeg kan ikke se en skid igennem kameraet, men det er da en lille film om vores evakuering.